xylofonrolle til vinter. Den første figur er den, der siger, der er sol og der er frost. C, D og F. Og man kan gøre det på to måder. Man kan bruge højre hånd på D og F. Sådan der. Eller reservere højre hånd til F. Det er den ene figur. Den anden figur ligger i omkvædet, den der siger, det går fire mand op på kælken, det går fire mand op på kælken nu. Vi sender igen. Og 1, 2, 3, 4.